slibet sniven, og slibet økser. Kølmaskiner og brødmaskiner har vi mange af. Helvet skal sliveren. Og slibet sniven, og slibet økser. Og drikker små snapse. Helvet skal sliveren. Hallo? Ja vel, nu skal jeg være der, lille bror. Du har ført dig ordentligt, fjols. Så der kommer ned og skal ankalde den lille grisesvin. Ja, det kan jeg tro, jeg gør. Jeg har netop noget på kanden. Jeg havde nemt på fornemmelsen, du kom. Det er en hård flygt i dag. Puha, du var så i den varme. Og nu havde jeg lige en halv time, så vil jeg stikke op og se, hvordan du havde det. Er det Peter? Nej, det er en skatslipper. Nå. Ja, lille hue. Er det saksen, brød, kniven, hakkelsesmaskinen eller krøllejern, der skal til lægen? Nej, det er de sakse her. Skal blive udført med brovs, abrasion og tilbageslag. Hvis ikke jeg havde Peter der hensyn til. Jeg tror ikke, jeg ville kunne tage det. Han er sådan en sjov fyr i den retning. Kan Peter ikke lide mig? Jo, kan jeg det da slet ikke det. Han kan da mægtig godt lide dig. Men ja, Peter beundrer jo sådan sin far, ikke? Og børn er jo så mærkelige i den uges på. Han synes jo, at jeg er gammel, ikke? Og gamle folk, de gifter sig da ikke, vel? Nej, ved du, du er gammel. Så må jeg være en hel julelolding. Ej, ærligt talt, Grete, jeg synes, du tager for meget hensyn til Peter. Du spilder jo alle dine år, ikke? Jeg kan sgu ikke fordrage at se dig sidde og sy alle de veste. Ja, Gud, jeg tjener jo godt, ikke? Sig nu ja. Værsgo, har brødet.